Vi er nu kommet til lørdag aften, hvor vi skal ind og spise en rigtig, rigtig god bøf på et af de mest kendte steakhouse, der er her i Amsterdam. Og der er ventetid, og det er det sædvanlige. Vi har bestilt til kl. 8, og der er kun lige 3-4 minutter over 8. Men vi har fået en McAllen whisky i hånden, og så må vi lige blive stående ind til, at dem, der sidder ved vores bord, de lige har forladt det. Der er udskiftning garanteret 2-3 gange per bord her. Og nu har jeg lavet mit falkeblik køre ud over køkkenet. Der er rent, der er pænt, det er kæmpe store bøffer, det er flot salater. Thank you.